klap, klap, kysse, kysse, kras, kras, bulle, bulle, bap. Godt at holde nøgler, bulle, bulle, bap, bap. Bulle, bulle, bap, bap. Oh, yeah. Bulle, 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 bap, bap. Bulle, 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 bap, bap med hænderne. Bulle, bulle, bap, bap. Kille, kille, klap, klap, kysse, kysse, kras, kras. Bulle, bulle, bap. Hey, Dr. Trals. Hvad så, Rita? Hvad er din yndlingsdans? Jeg danser jo ikke, men jeg tror, hvis jeg skulle vælge, er det nok pengetælleri. Hvad med dig, Rita? Børn, vil I se min yndlingsdans? Min yndlingsdans er numsidans. Rita, vi får børnene. For vi er i dag, så vi er i dag, så vi er. Velkommen til Halloween Godnat Show! Så må man gerne klappe. Ja, det må jeg gerne. Ej, hvor er I søde og spontane. Dr. Trals. Hvad? Der er vist noget, du har glemt. Noget, jeg har glemt? Ja. Jeg har spist frokost med Trals Burger Bar og skilt alle børnene ud. Tjek. Og så skulle jeg i badeland og have en dukkert og skille alle børnene ud. Ja, tjek. Og så skulle jeg spille Godnatshow kl. 19.30. Og skille alle børnene ud, ikke også? Ti så stille! Tjek. Jeg kan ikke se, hvad det er, jeg skulle have glemt. Dr. Trals, du har glemt, at det er Halloween! Glemt, at det er Halloween. Man kan jo ikke tage to skridt uden at joske rundt i smattet græskarløntjerner. Selv hvis jeg prøvede at glemme, at det var Halloween, så kan jeg vist ikke, Rita. Nej, men Dr. Trals, hvis ikke du har glemt Halloween, så har du i hvert fald glemt at klæde sig ud. Og når man er Halloween, så skal man altså klæde sig ud, og det er ikke rigtigt, børn. Nå. Altså, det kan godt være, jeg har ikke klædt mig ud, men det har du da tydeligvis. Ja, børn, kan I se, hvad jeg har klædt sig ud som? Jeg har klædt sig ud som en vampyr. Så pas på, at jeg ikke bider jer i halsen og suger al jeres blod. Eller kilder jer! Kilde, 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 kilde! Og Dr. Trals! Jeg er ikke kilden. Kilde, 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 kilde! Stop, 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 stop! Jeg stopper først, når du holder op med at grine. Kilde, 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 kilde! Hold så op med det pjat! Nå. Men Dr. Trals er så okay, hvis du har glemt at klæde sig ud. Fordi jeg har altid taget kostyme med til dig. Ikke på vilkår, om jeg kan rende rundt med et eller andet gebis og give børnene sugemærker på deres små, fedtede hager. Det er ikke det, Trals. Hvad? Tada! Hvad i alverden er det? Det er en prinsessekjole. Jeg mener, en monsterprinsessekjole. Børn, synes I ikke, Dr. Trals skal have til kjolen på? En forretningsmand i prinsessekjole. Du får ikke klemt mig ned i den åndssvage forklædning. Og apropos åndssvage forklædninger, er der nogen af jer, der har set Supergid? Yeah! Dr. Trals, jeg tror altså ikke, du skal være bange for, at Supergid kommer her og sparker dig bag i. Han er vist travlt med at lave en eller anden super sej, superheldig opgave. Jeg vil faktisk gerne have, at Supergid kommer ind. Jeg har faktisk noget, jeg skal vise ham nemlig. Rosa? Ja. Tada! En sten? Rita, dit fjollehoved, det er jo ikke en sten. Det er Delikajs hånd! Ja. Delikajs hånd? Åh nej, Lange Trals, har du skåret Delikajs hånd af? Åh nej, Delikajs! Åh nej! Åh nej, nu kan jeg jo aldrig mere lave frikadeller til mig! Rita! Rita! Ja. Rita, det er jo ikke Delikajs rigtige hånd. Børn, kan I se, hvor den er fra? Ja, det er der fra en statue. Det er fra statuen oppe i parken, Rita. Dr. Trals, du må altså ikke ødelægge statuerne. Det ved jeg godt, Rita, men jeg skal nok samle den igen. Jeg vil bare lige vise Supergid noget med den, du ved. Så kan I ikke lige kalde på ham? Jo. På én betingelse, Dr. Trals. Hvad siger du, Rita? Du skal tage kjolen på. Hvad? På én betingelse. Ja. At du tager kjolen på fast. Ikke på vilkår. Okay, børn. Nu skal vi altså lige alle sammen hjælpe, så jeg tæller til tre, og så råber vi alle sammen Supergid. 1, 2, 3. Supergid! Åh, for pokker! Supergid, high five! Okay, børn. Op med hænderne!
Supergid. Supergid, jeg vil også have en high five. Og til den anden hånd. Og til den tredje hånd. Supergid. Hallo, Supergid. Dr. Trald, hvad har du gjort ved Supergid? Nå, ikke noget. Jeg har simpelthen bare smittet ham med trælsånden. Trælsånden? Den har jeg altså set på YouTube. Det er den der onde ånd, der er sluppet fri i blomsterpakken. Og så har den bare besat alle statuerne, så de er blevet vildt træls. Det er nemlig rigtigt. Og nu har Supergid rørt ved en af statuerne, så nu skulle han være super træls. Nej. Au! Supergid, hvorfor sparker du mig i min numsi? Som bevist. Supergid er blevet træls. Han sparker ikke længere mig. Nej, nu sparker han alle jer andre. Nej. Hvor herligt. Au, Supergid, hold op. Det gør altså super ondt. Børn, hvis I godt kunne tænke jer mærke, Supergid, giv en lille bitte, bitte spark, så kan I bare lige vende numsen herop. Du skal vist vende dig rundt, min vild. Så skal man bare lige vende sin numsi hen mod Supergid. Så. Okay. Nu tror jeg, Supergid, det er nok, så har det vist nok med alt det sparkeri. Ja, Supergid, du kan godt flyve din vej igen. Væk med ja, Supergid, nu må du godt flyve din vej. Åh, hvor er det underskønt og herligt. Min plan lykkedes. Jeg bliver simpelthen så lykkelig og får sådan en lyst til at synge en sang. Kan det så ikke være min sang? Jo, så skidt da. Okay, børn. Når jeg peger på jer, spørger, hvem er byens bedste rev, så skal I alle sammen råbe Rita. Hvem er byens bedste rev? Ej, det kan I godt gøre meget, meget højere. Hvem er byens bedste rev? Nemlig, hvor I mega seje. Men vi skal altså også have alle de kedelige voksne med. Ej, så hvem er byens bedste rev? Oh yeah. Ja. Det bliver bedre og bedre. Hvor I mega gode. Okay. Når jeg danser gennem gaden, er der altid nogen efter mig. Jeg tror, at jeg skal i en snor, men det skal jeg ikke, nej. Nej, nej. De kalder mig en vose, men jeg er ikke noget kæledyr. Så klap i jeres hænder, så tager vi ud på eventyr. Ja. Vi springer rundt på kanten af en skraldespand. Sådan. Og hen over hovedet på en skraldemand. Er I klar? Hvem er byens bedste rev? Rita. Ja, yeah! Og alle folk i byen, hvem glor de på? Nemlig, og de er dumme, hvis de tror, at Rita. Ja, gider sidde i en snor, byens allerbedste rev. Hvem er det? Rita. Var I mega god, ja? Nu må du være min idé at synge sagt, må jeg så godt tage det andet vers? Det må du vel gerne. Ja, hvor dejligt. Når jeg danser gennem gaden, er der altid nogen efter mig. De tror, at jeg skal i en snor, men det skal jeg ikke, nej. De kalder mig for missekat, men jeg er ikke noget kæledyr. Miau! Så klap i jeres hænder, så tager vi ud på eventyr. Vi springer denne mudderpøle, hvis vi vil. Og danser på taget af en anden bens nye bil. Hvem er byens bedste rev? Rita, nemlig! Og alle folk i byen, hvem glor de på? Rita. Ja, yeah! Og de er dumme, hvis de tror, at Rita. Ja, yeah! Gider sidde i et snor, byens allerbedste rev. Hvem er det? Det er dig. Det er nemlig Rita. Men jeg synes, at så er nogen hernede, der ikke var med, så hvad var byens bedste rev? Det er nemlig. Og her til sidst, så har jeg det, kan høres helt til Holland. Byens allerbedste rev. Hvem er det? Det er dig. Hvor er I mega gode, klap lige jer selv. Kan vi vide, hvor Supergid er egentlig? Børn, er der nogen af jer, der har set Supergid?
han er jo oppe i trælstårnet. Oppe i trælstårnet? Nej, der er det altså kun mig, der må være oppe i Supergid. Kan du så komme ned? Ned med sig. Hov, Supergid, har du vendt din superheltekappe forkert? Nej, det er jo slet ikke en superheltekappe. Det er et superhelteslips. Et superhelteslips? Supergid, hvem tror du egentlig, du er? Jeg tror godt, jeg ved, hvem han er. Jeg tror, han er dig, Dr. Træls. Mig? Nemlig. Åh, nej. Men der er jo kun én Dr. Træls. Kun én træls. Supergid er jo blevet rigtig træls, og Supergid vil jo derfor også være den rigtige træls. Ej, det må han ikke. Der er kun én rigtig træls. Det skulle du nok have tænkt på, før at du besatte ham med trælsånden. Jeg må finde på en måde, hvorpå at jeg kan ophæve forbandelsen. God idé. Ja. Okay. Han er væk. Supergid, jeg har lige et spørgsmål, jeg skal stille dig. Er du egentlig blevet sådan træls i virkeligheden? Nej! Det tænkte jeg nok. Det var bare sådan noget, du gjorde bare for at snyde Dr. Træls. Men hov, der kom jo sådan en vild sej lyn og torden, da det var, du rørte ved statuen. Hvordan gjorde du det? Blomsterpin. En fjernbetjening! Ej, den vil jeg også prøve! Okay. Wow! Det var ordentlig tordenbrav! Hov, hvad gør den her knap? Det var vist ikke helt den rigtige slags tordenbrav. Okay. En frutteknap. Det tror jeg må være min yndlingsknap i hele verden. Frutter er sjov på alle sprog. Hov, ja. Okay, ja, du har nok ret. Men jeg vil gerne være med til at snyde Dr. Træls. Og jeg tror, jeg har den helt rigtige idé til, hvordan vi gør det. Men så skal jeg bruge noget hjælp. Så Rosa, nu får du lige den der tilbage igen. Og så når jeg siger nu, så skal du altså trykke på knappen. Og så Supergid, nu skal du gå tilbage i trælstårnet, og så må du først komme ud, når vi kalder på dig igen. Okay, farvel. Hov, hvad sker der nu? Dr. Træls, hvordan er det, du ser ud? Er du blevet klippet? Nej. Rita, jeg er ikke blevet klippet. Jeg har klædt sig ud. Jeg tænkte, at hvis Supergid nu blev rigtig, rigtig bange, så kunne det være, at han blev sig selv igen. God idé. Ja, det synes jeg også. Men, Børn, synes I, Dr. Træls er skræmmende? Nej, du er ikke spor skræmmende, Dr. Træls. Nej, og nu faldt min mask også væk. Men Supergid er jo også en superheld. Han er slet ikke bange for noget som helst. Der er pokkers. Og den sidder også forkert stadigvæk. Eller vent. Hvad nu? Der er måske én ting, som Supergid er bange for. Sig det. Sig det pænt op. Nej, det er lige meget. Du vil ikke gøre det alligevel. Rita, jeg vil gøre hvad som helst. Bare sig det. Hvad som helst. Okay. Der er én ting, som Supergid er bange for. Sig og den ting er... forretningsmænd i prinsessekjoler! Rosa! Forretningsmænd i prinsessekjoler? Nemlig! Jamen, så giv mig den der. Okay. Men... Ja, jeg skal nok tage den på. Men så skal I altså også kalde på Supergid. Okay, fint. Rosa, børn, Dr. Træls tager kjolen på, hvis vi kalder på Supergid. Så jeg tæller til tre, og så skal vi alle sammen råbe Supergid. 1, 2, 3. Supergid! Nej! Nu kommer Supergid og sparker mig i min numsi. Supergid, det er nu, du skal sparke mig i min numsi. Au, min numsi! Au, min numsi! Au, min numsi! Dr. Træls, kan du ikke skynde dig? Supergid er altså rigtig træls! Jo, for Supergid
Gør dig klar til at møde dit værste mareridt. Okay, børn, vi hjælper Dr. Træls med at sige bø, så vi tæller til tre og råber bø. 1, 2, 3, bø! Lamsa, Pitte, nu du skal trykke på knappen. Forkert knap, Rose. Det var altså ikke mig. Er supergivet blevet sig selv igen? Det må du hellere teste. Vend den om, sig til, Dr. Træls. Ja. Det lyder som en god idé. For hvis han sparker mig, så må det jo betyde, at han er sig selv igen. Aldrig har jeg nogensinde håbet så inderligt på en loss om bag. Hurra! Hvor dejligt! Supergivet er blevet sig selv igen. Og Dr. Træls, ja, hvad så? Nu er du den eneste i Jesper Hus, der er rigtig træls. Ja, det skal fejres. Okay, børn, nu skal I alle sammen op og stå. Og så skal I alle sammen være med til at danse og synge Bedste Venner. Bedste Venner. Og så skal I synge så højt I overhovedet kan. Op og stå, okay, og danse med. Når jeg mangler en at grine med, så er du der. En at bygge hule med, så er du der. Så kigger vi til siderne i øst eller vest. Gå sammen med venner. Så synger vi mega højt. Vi er bedste venner, dig og mig. Vi er bedste venner, hvis jeg er Andreas, så er det Kai. Vi er bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Og så skal vi klappe. Vi kunne gå i byen i nattøj. Ja. Gør lige hvad I vil. Ba-ba-ba-dum. For når bare vi har hinanden, kan folk tænke hvad I vil. Og så er der krumme solo. Vi er bedste venner, dig og mig. Vi er bedste venner, så bare ting højere. Så du kan. Vi er bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Og en gang til. Vi er bedste venner, så siger vi dig og mig og dig og mig. Bedste venner, hvis jeg er Andreas, så er du Kai. Vi er bedste venner, og vi elsker at lege. Bedste venner, du og jeg. Endnu højere. Bedste venner, du og jeg. Bedste venner, du og jeg. Bam, bada, bam, bada, bam. Jeg er træls. Hvor er I mega